Nu har jeg været i Poppel i en halv time, og jeg har ikke fået nogen stør endnu. Jeg har fået masser af hug, men jeg har ikke fået nogen stør. Men jeg har fået masser af hug, og det betyder, at størne nu er i hugget, så det er bare et spørgsmål om tid. Så har vi fisk, og det er lidt dårligt. Så har vi en til beluga på. Jeg tror det er en beluga, jeg har ikke set den endnu. Blogger du? Ja, jeg har en YouTube-kanal. Okay. Er den også stor en, eller? Ja, den er lige så stor. Jeg skal ikke have flere billeder. Det er uhyggeligt. Ja, den er også svær at holde. Nej, det er sgu en diamantstør. Nå? Det er en anden slags. Er det ikke det samme? Det er en anden slags. Hvor mange slags er det? 3. Men den sidste slags er der kun en af. Den er sort. Det er en sibirisk stør. Nå, okay. Indtil videre har jeg fået 3 belugastør. Alle sammen over 5 kilo. Så det er faktisk helt udmærket. Det har været en lidt stille og rolig dag. Ikke hvad jeg havde forventet, at det ville blive lidt mere aktiv, men sådan det. Jeg er faktisk helt tilfreds med det. Jeg skal også snart hjem. Så det er rimelig hårdt, det her.